i marketing, der kan vi split-teste alt. Og data, det er jo essensen i alt, hvad vi gør i, i marketingsafdelinger. Min kæphest er dog, at du kan ikke splitteste alt. Fordi du er også nødt til, især når du begynder at arbejde med brand, og stole på, at kreativitet er også vejen frem. Og det kan du ikke split-teste på. Det vil sige, du kan ikke, for, for hvis, du, hvis du har et spændt, og, og 50% af det er i din performance-del øh, af trakten, det er jo der, hvor du kan måle krone for krone, hvad du får ud af den den sidste halvdel, den kan du ikke nødvendigvis måle. Du kan måle på, om du får et bedre brand, om du får mere forståelse for, for hvem du er osv. Men du kan ikke måle på den del. Og den skal man ture og give slip på. Fordi ellers så vil du, så vil du ikke ture at tage nogle af de her valg, som, som vi i hvert fald har prøvet at gøre noget anderledes. Fordi så vil du hele tiden måle på, jamen, har det egentlig været en god investering? Der er du nødt til at kigge på alt det andet også og sige, Ja, det har det, men vi kan ikke måle på, for eksempel, at, at vi har kollegaer, der kommer til os, øh, fordi de har set et, et brandunivers, som de synes er mega fedt, og taler ind i, at, at de gerne vil være med til at ændre noget. Og det er jo ikke en omsætning, som vi får ind, som vi kan måle på, og direkte putte, putte over i en værdi. Så, så det, det er min, min bønd, at, at vi som marketeers også tør at kigge lidt væk fra vores datasæt. fordi hvis ikke vi gør det, så får vi heller ikke noget magi, og så bliver alt bare øh, den sea of sameness, altså så, så er det den samme annonce, fordi den kan vi se, men i splittesten, så fungerer den altså bare bedre. Og så kommer der bare ikke det her magi fra, fra, fra især de små virksomheder, som ikke tør at, at gå ud og gøre noget, fordi hvis, hvis de fejler, jamen, så, så kan det jo have en ødelæggende konsekvens. Og så bliver det kun de store brands, der går ud og, og laver noget kreativt, og det synes jeg er synd i hvert fald.